Hvad skal du den 11. maj mellem kl. 15 og 17.30? Carwash på Vestergade 14 i skolegården, ikke? Jo, det tænker jeg nok. Du kan få vasket din bil for 30 kroner, støvsud din bil for 30 kroner, og et fantastisk tilbud. Få vasket og støvsud din bil for 50 kroner. Du sparer masser af penge. 10 kroner sparer du, men det er sygt mange. Altså, det er så lækkert. Din bil bliver ny, den bliver ren. Du skulle tro, at du har købt en ny bil. Fantastisk. Hele 8. årgang står klar til at gøre din bil skinnende ren, for vi sparer nemlig sammen til vores tur til Østrig efter sommerferien. Så hvis du kommer, det kan vi vide, du gør, så får vi tjene masser af penge. Solen skinner, og der er lidt kage også. Det er lækkert. Kom.